Hej, Miki! Altså, det var verdens bedste intro, det var. Men i hvert fald, hej alle sammen, Mathis Millioner her. Der er Miki, der går der. Hvad fanden laver du? Bøsserøv. Nå, så står Lukas herovre. Hej. Og vi vil spille noget fodbold. Vi har en bold der. Ja. Har en bold der. Ej, har vi alligevel det. Vi har en bold der. Der. Og en bold helt dernede. Så langt. Stadigvæk, vi har en bold dernede. Og så starter vi. Vi starter med at tage nogle frispark her fra 18,5 meter linjen. På Miki derinde, der står. Og så, ja, lad os komme i gang med det. Og så laver vi også nogle straffe og nogle hjørner og sådan noget senere. Det går rigtig dårligt. Jeg mener godt. Så lad os bare komme i gang med det. Du kører bare med første skud, Lukas. Langt tilløb her. Holy fucking shit, mand. Kan han gøre op for hans fejltagelse? Sikkert ikke, men vi prøver alligevel. What a save by Buffon! Du tager bare det næste skud direkte. Ikke det der, så der kommer løbende der. Den er bare en bøsse. Så vent lidt. Vent lidt. Der rulles. Hold nu kæft. Fuck mig. Fuck mig. Fyre. Why not? Det ender dårligt der. Du kan også bare lave en rabo. Fuck vores grad. Okay, skal jeg så også tage det sidste skud med den blå bold med venstre, eller hvad? Ja. Okay. Så vi er tilbage om, like, 2 sekunder med mit. Så er det min tur. Og vi giver lige Lukas det flotte cam. Pas på, at du ikke holder fingeren over kameraet. Bare læg dig. Vi tager bare alle 4 hook. Og det sidste, det skal være med venstre. Hvis Buffon derinde lige bliver klar. Er han klar? Ja. Kan han gøre det på første skud? Nej, det er lige... That's safe, man. Kan han klare det? Den er god, den er god! Nej, det var den ikke. Den er cold, Silas. Skal vi prøve tough leg og skud? Ja, lad os prøve det. Kan han klare det? Nej, han var ikke særlig god, den der. Og så er det venstre! Så er det svenskeren. Godt job, Big. Den var ikke særlig god, den der, men okay. Monica. Ja. Okay, jeg vil bare lige advare sarte seere nu. Nu kommer der en Ronaldo Miki. Oh my fucking god, Miki. Jeg skal lige hurtigt se din arm. Prøv lige at se den forskel. Holy fucking shit. Man kan se, at du plejer at have t-shirt på. Det kan ses. Ja, okay. Så er der straffespark på en lille luk. Hvad? Hvis du scorer, så laver Ronaldo. Okay. Nej, bare sig sådan, hvis du... Jeg siger mig, hvis du rammer trekanter ind, så laver du en Aubameyang, hvor du bare laver en telt i luften. Okay. Okay. Han laver Ronaldo, hvis han bare scorer normalt. Så er der den musik og straffespark. Okay, skynd dig med de næste. Væk med det så. Trekant døgn, Miki. Kom så, Aubameyang. Okay. Det er lige meget. Ja, vi samler lige hurtigt bolden ind, og så er vi klar med mine 4 straffespark.
tilbage om lidt. Så er det Mathias Emils tur til at skyde straffespark på Lukas. Sikke et iskoldt skud. Oh my fucking god, man! Nøj, det var en mis. Den sidste her, det bliver altså den bedste af dem alle sammen. Lige meget. Åh, må man nå den. Oh, what a miss! Min ankel! Her, spil den så. Spil den til mit venstre ben. Ja! Okay, så er Lukas på straffe. Jeg tror, han scorer 2 ud af 4. Men han tager slet ikke lang tid om det. Jeg ved godt, det bliver forbudt at stoppe op nu, ikke? Ja. Sådan, Miki. Get him. Okay. Han skal bare misse en med, og så skal han score de to resten, så har jeg faktisk fået rigtigt. Miss den, og så scorer de to sidste, okay? Okay, du skal bare prøve at score, ja. Rip mig. Selvfølgelig skulle du lige score den. Kom så. Manikke, manikke. Sådan, så skal du score den sidste, så har jeg fået rigtigt. Du må ikke miste med vilje, bare for at være ond. Jeg tror, det har gang i. Du skal score, fordi så kan du ydmyge Miki. Nej! Oh! Rip mig. Rip mig, men endnu mere rip dig. Du var den, der har scoret allermindst. Ja. Det er godt nok. Men jeg tror, det var mig, der scorede det bedste mål med sådan en lille satan her. Sådan en der, sådan en rabona-base. Nå, rip. Lige meget. Hvad, Miki? Er du med på, at vi går over til nogle hjørnespark? Ja, ja. Det er det, jeg regnet med. Jeg kan godt, med, på alle mine subs vegne, vil jeg gerne sige tak, fordi du tog trøje på igen. Tak. Det her, det bliver hjørnespark, men lidt anderledes. Fordi der ikke er målmand på, fordi du ved, en, så to, så tre, vi er lonely. Vi har ikke nogen venner. Så det, ja, der er ikke en målmand på, så vi har gjort, så du endelig skal score. Enten skal score. Miki, demonstrer det trænespark. Gør det. Gør det. Demonstrer det lige. Fush, wah, tja! Eller skal vi score hovedsted? Fush, wah, tja! Eller også skal vi score Zlatan volley, den behøver du ikke demonstrere. Det er bare, at du står på det ene ben sådan her, og hopper sådan op med det andet og skyder. Og så, eller også skal vi lave saxo, den ved vi alle sammen hvad. Der er ikke nogen, der vil demonstrere det, fordi det knækker bare ryggen. Vi kan lave det, hvis det er det nu bliver, og så får man sikkert sådan 100 close-ups for det. Men ja. Her kommer hjørnesparkene. Okay, det var så minuspoint til Lukas i stedet for Miki, det der. Det var ikke godt nok. Det var skrald, faktisk. Nej! Nej, det er sådan. Okay. Ja, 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 ja. Det er fint, det er fint nok. Jeg så det også. Kom så. Den ligger måske godt. Den lå godt til hovedet, den der. Eller saksespark. Det lå den også godt til. Okay, og sidste hug. Miki, skal du nå at have et mål, så er det nu. Nej, det skulle du ikke. Fint. Nu er det Miki, der afleverer til Lukas. Okay. Miki, er du klar til at aflevere? Du skal prøve at aflevere den godt, jo. Det kan du jo også få pluspoint for. I får begge to pluspoint, hvis man afleverer og scorer, så ser vi bare, hvem der fik mest. Okay. Miki er på 0, og lige nu er Lukas også på 0. Det var ikke en Zlatan volley, så den tæller ikke, men det var et mål. Det var hverken Zlatan volley, trænespark eller sådan noget. Nej, men det er også svært, når den ligger her. Jeg ved det godt. Så må du lade den op til dig selv, okay? Stadig ingenting. Nej. Hverken Miki eller Lukas har point endnu. Det er synd.
Så var den bedre. Ah, du havde lidt problemer med at nå den der. Linte. Hvis du var den højere, så bare lave træne eller sådan noget. Saxe, min det. Saxe spark! Nej, det er sådan. Okay, vi er tilbage om lidt med Miki, der afleverer til mig. Vi er alle sammen på 0, og så er det mig her, der får saxen. Jeg skal bare score én gang, og så har jeg vundet det. Én gang. Kæft, den var god, den der. Plus Miki egentlig også. Så mig og Miki kan gøre det sammen. Vi er tilbage om det. Og vi er klar, vi er klar, vi er klar. Vi er klar, vi er klar, vi er klar. Hvad fanden er det, han gør? Hvad er det, han laver? Hvad er det, han laver? Det var 1. Det var 1 point. Hvis vi får 4 ud af 4, ikke? Så gider han dem kaste flødeboller til os. Hvem? Mathias Emil, hvis han får 4 ud af 4, så gider han dem kaste flødeboller. Ved du hvad, så får vi bare en kasse flødeboller, hvis det er 3 ud af 4. Det kan være, han vinder den her. Han vinder den. Det er nemt at se, han vinder den der. Nøj! Han tager det sidste skud. Og det har bare været der. Det var ærgerligt. Det var så lige alt, hvad vi havde til jer for i dag. Men i morgen har vi en masse mere, fordi så har vi lige nogle bolde lignet op her. Og I finder ud af, hvad det er i morgen. Så hygge nykke. Vi ses. Kan du sige farvel, Mickey?